Vinteren er over os, og dermed også sneen. EA Sports Big-serien efter det første SSX-spil og NBA Street blev synonymt med kvalitet og succes. Og succesen har i sinde at fortsætte med SSX Tricky. Tricky er en udbygget version af det originale SSX med nye baner, nye karakterer plus forbedret gameplay. Så hvis man var vild med det originale, kan det godt betale sig at punge ud for denne nye, forbedret version. For det første har man udnyttet DVD-mediet godt, for man har valgt at proppe disken op til gebisset med en masse ekstra optagelser og interviews med skuespillerne. Alt sammen meget underholdende stof og sjovt at se på. Et eksempel andre spil burde følge. Men for dem, der ikke ved det, er SSX-serien de bedste snowboard-spil nogensinde. I hvert fald de mest underholdende. SSX Tricky lever op til EA Big-navnet, da alt er overdrevet. Karaktererne har de mest overblæste og farverige personligheder, bragt til live af nogle respektable talenter. En af de ting, der gjorde det gamle SSX-spil så godt, var det helt sindssyge banedesign, og producenterne har kun overgået sig selv den her gang. Banedesignet i Tricky er radikalt og samtidig imponerende. Banerne føles nærmest som rutsjebaner i deres udformning. Med enorme hop og kilometerlange drop ned i raviner, der vil få selv den mest hærdede snowboarder til at skælve. De nye baner lever helt op til de gamle. De gamle er for øvrigt forbedret med nye ruter og ny grafik. Men for de personligheder, du møder i det her spil, er der intet hop, der er for langt eller for dybt. Stemmerne bliver leveret af talenter som Macy Gray, David Arquette fra Scream-filmene, Lucy Liu fra Ally McBeal, Patricia Velasquez og Oliver Platt. De giver spillet en professionel følelse og samtidig med til at give karaktererne meget forskellige personligheder. Og du vil med garanti hurtigt finde en favorit. Efter du har valgt en karakter, du godt kan lide, kan du godt flyve op og sige goddag til rumfærgen. For dette spil trodser selve tyngdekraften. Man har sikret sig, at spillet kan leve op til titlen Tricky. Hvor det første SSX gik mere ud på at komme først over målstregen, går det i Tricky ud på at lave fede tricks ned ad bjergsiden. Hvis du er vant til at spille Tony Hawk, kan det kræve, at du lige skal vende dig til SSX, da det fungerer på en lidt anden måde. For at lave en salto eller en skrue, skal du holde den digitale firekløver nede i et bestemt stykke tid, inden du rammer hoppet. Og så skynde dig at slippe den, inden du rammer kanten. Og mens du så ligger og ruller rundt op i luften, kan du lave andre grab moves. Jo større tricket er, og jo flere gange du drejer rundt i luften, jo flere point får du. Dertil har du også nogle specielle moves, du kan udføre, kun hvis du har meget luft under vingerne, nemlig ybertricks. Det er nogle fuldstændig vilde og usandsynlige tricks, der skovler point ind. For at kunne lave ybertricks, skal du fylde turbobaren op i højre side af skærmen. Dette gøres naturligvis ved at udføre tricks, og masser af dem. Men da det jo er en turbobar, skal du vælge, om du vil bruge turboen til at komme hurtigt frem, eller til at lave ybertricks. Over baren er ordet tricky skrevet. Det gælder så om at fylde hver eneste bogstav op. Det gør også ved at lave ybertricks, og hvis du får alle 5 bogstaver fyldt op, har du evig turbo. Når du får turboen op, går titelsangen fra Run DMC i gang, og jeg kan godt love dig for, at den er meget fængende. Du vil med garanti gå og nynne den i bussen, så ældre damer i en radius af 30 km vil kigge forundret på dig. Man bliver aldrig træt af den. En anden ting, der er forbedret, er grafikken. Der kom flere effekter, flere detaljer, og desuden så kørte det en smule mere flydende, end det gjorde før. Dog stadig ikke uden at hakke en smule, men det er en klar forbedring. Målet er selvfølgelig at vinde i alle discipliner, men det er lettere sagt end gjort. Du kan vælge at køre race eller køre show-off. Race forklarer sig selv. Det gælder om at komme først. I show-off gælder om at blære sig på det groveste og fyre tricks af som den værste skibums. I World Circuit kan du unlocke nye kostymer og nye boards til din valgte karakter. Der er 11 karakterer at vælge imellem, og hver skal de køre et show-off-løb plus 3 heat i hver eneste bane. Så det vil tage et stykke tid at få guld i alt. Hvis du føler dig som en rå fyr, kan du lange ud til alle sider og slå folk i jorden med et slag. Men det skal du passe på med, for de andre deltagere bærer af, og de husker, hvem der har slået dem. Og de har tænkt sig at betale dig tilbage på den groveste måde. Alt efter hvem du vælger, har den pågældende person venner og fjender lige fra starten. Og det kan ændres alt efter, hvordan du opfører dig i løbende. Det er ret utroligt, at et spil som SSX kan forbedre sig drastisk. Men EA Big Hold har gjort det igen. Og har til vores store fornøjelse skabt et underholdende spil. Så hvis du er fan af det første spil, må du ikke snyde dig selv for denne flotte, opgraderede version.